I har hentet 6 nye spillere her i den her sommertransfervindue, som tiltræder her i de her uger. Hvad gør det for truppens sammensætning? Forhåpentligvis at det er en god sammensætning, men da det er såpass mange nye, så må vi også anerkende at det er lidt mere gambling i forhold til at få holde hurtig på plads rent taktisk, men det tror jeg vi skal greie, så jeg er ikke så bange for det. Jeg tror at vi rekker seriestarten. Jeg tror at vi skal nok fungere som hold fra dag 1, om ikke 100%, så tæt op til. Hvad er det for et arbejde, der venter for din side af, både på banen, men også uden for banen, for ligesom at få truppen til at sætte sig? Vi er et team, og både vi trænere, men også lederne. Det handler om at trænere, ledere og alle som jobber på tieren i det daglige klarer at få integrert de nye spillerne i klubben og i byen. Og så handler det selvfølgelig om det som sker på banen, at alle kender sine roller. Nå, for noen så blir det mer nytt enn for andre, det sier seg selv. Og så skal vi jobbe knallhårdt for at det skal bli godt så hurtig som mulig. Hvordan får man oparbejdet sådan et nyt hierarki? Noe av det går av seg selv, mens andre går gjennom prestationer. Og det, i og med at noe går gjennom prestationer, så vil alltid et hierarki forandre sig lidt underveis. Og hvordan kan du som træner bearbejde det hierarki? Noe av det går jo selvfølgelig på erfaring og hvilken type menneske du er. Andre går på hvor godt du gjør det på banen. Så det bruger som regel at gå, så det er rigtig godt. Og hvor lang tid tror du det tager? Nej, det er umuligt at sige, men vi har en ambition om at være klare så hurtigt som muligt. Og hvad er din vigtigste funktion for at få truppen til at fungere optimalt? Jeg har et godt team med mig. Det er den vigtigste forudsætning. Jeg har et godt team rundt mig, og vi har fået, vi har haft nogle spændende spillere fra før, og vi har fået en del spændende nye spillere, og sammen så skal vi blive gode. Og hvad er det for en integrationsarbejde, der ligesom venter, både for spillerne, men også for jer i trænerteamet? For de nye handler det om at finde et sted at bo, og få en bil at køre i, og blive lidt kendt med København, og blive glad i klubben, spille, komme ind med god arbejdslyst hver dag, og så er det en fin måte at gøre det på, at lave det sidste på her i træningslejren i Østerrike, hvor vi er sammen døgnet rundt. Så kan lidt romsammensætningen og måske bidra til at vi kender hinanden rigtig godt, da vi er færdige der. Ægte København, det er ægte København. Ægte København, det er ægte, ægte. Ægte København, det er ægte København. Ægte København, det er KBH. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.